konstant bruger de nye sociale medier som Twitter, Facebook og YouTube. Det er mest dem, der har gjort den 17-årige sanger til verdens mest sete på nettet, og det er også på nettet, hans fans er, når de følger deres idol tæt døgnet rundt. Og vores historie om Justin Bieber begynder på Banegården i Vejle for et døgn siden. De kender hinanden ud og ind fra Facebook. Nu mødes de i virkeligheden, flere af dem for første gang. Her i Vejle vil de lade op til fredagens møde med deres store idol, som de lærte at kende på YouTube. Dengang var Justin Bieber kun 12 år gammel. Han er jomfru. De 15 piger og en enkelt dreng skal sove hos den enes mor i Vejle. Imens har de styr på Justin Bieber via Twitter. Han skrev, we are in the middle of nowhere and it's chill. En kold fredag morgen i Herning, selvom pigerne har taget toget fra Vejle, er de dagens første fans. Vi har fået så meget søvn, men jeg er frisk nok, ja. Jeg har fået 2 timer. De var også blandt de første, der i 2007 opdagede Justin Bieber. Og det var lidt sjovere dengang, når han svarede på spørgsmål over nettet på webcam. Jeg har selv prøvet, hvor han så har hilst på mig og sagt, hej Jenny, siger de så på engelsk. Men ja, det vil man ikke opleve nu. Altså nu er det svært bare at få en besked igennem til ham, og det var det ikke før. Dette nødråb fra den danske fanklub bærer vi med ind til mødet med verdensstjernen. I'm not gonna ever run out of buttons to click because there's just so many fans that are so supportive of me. So I love it. I love being able to interact with them and be, one on one, kind of close with them. So that's one of my favorite parts about the job. If I would quit, but I doubt it. Oprindeligt lagde Justin Bieber slet ikke sine sange på YouTube for at blive berømt. My mom helped me upload them, and we were putting them on for my family to see, and not really to be famous. So that's really, I didn't really mean for this to happen. So it's crazy. Det der skal få Justins crew at komme ud for at filme det her. Det er så stort, at vi har sagt taknemmelige. Og så kommer dagens forløbige højdepunkt. Jenny Bull og flere af de andre piger har været inde og hilse på Justin. Han blev så rørt, da de fortalte, at de havde arrangeret denne flashmob. Men han sendte sin fotograf ud for at forevige det. Det er a dream come true. Det er så crazy, at hvad man laver er blevet opdaget af Justin, at han får lov til at se det. Så meget arbejde. Det er bare stort. Og så var der lige den med Biebers Twitter-besked fra i aftes, da han var ankommet til hotellet i Brejning. So it was really in the middle of nowhere. Like we were staying at a place that was it used to be like a mental institution. So it was like kind of creepy. Og Henrik Skovgaard, jeg regner ikke med, at du sådan på den måde er en del af målgruppen, men ikke desto mindre er du altså taget til Justin Bieber-koncert og kan fortælle lidt om, hvordan stemningen er lige nu i Herning. Ja, jeg føler mig faktisk lidt udenfor som 47-årig. Man kan fortælle, inde i boksen her, der er der altså 12.000 yderst forventningsfulde tøser, for det er flest tøser, der venter på, at han går på scenen om kort øjeblik. Og de her, de har jo ikke kørekort, de her piger. De er simpelthen ikke gamle nok. Så de er blevet transporteret blandt andet i sådan en folkevognstransporter som den her. Og her ser chaufføren for en der har bragt 7 tøser fra København. Ole Steffensen, hvordan er det med buschauffør? Det er en stor fornøjelse i dag, fordi de er over til et arrangement, som for dem er det så stort, som hvis du og jeg var kommet ind og se Beatles. Jamen, hvor meget fylder det i din datters dagligdag, det her? Det fylder rigtig, rigtig meget, både i hendes og hendes veninders liv. Og det er også derfor, der var ikke en sekund i tvivl om, da der blev givet fribilletter, eller blev solgt billetter for 4 måneder siden, der var de på, og det skulle støttes. Tak skal du have. Og god koncert, piger, kan vi sige herfra. Ditte Falkenberg.